Men hvad? Jeg har glemt noget. Hvad har du glemt? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg har glemt, men det er vigtigt, bro. Bro, du glemmer altid noget vigtigt. Ja, det er rigtigt. Okay, vi tager den fra toppen. Har du glemt ejeren? Nej, men jeg har ikke haft bag. Har du kun én kasse? Okay, vi finder noget mere. Ja. Har du glemt, hvad hedder det, Marokko-puderne? Nej, det ligger også som bag. Har du glemt digestiv? Nej, bro. Har du glemt kanelgifler til mig? Nej, bare rolig. Dem har jeg glemt. Har du glemt Tupac-musik? Aldrig, bro. Jeg kunne aldrig drømme om at glemme Tupac. Hvad fanden har du så glemt? Jeg ved det ikke. Jeg ved godt, hvad du har glemt, mand. Nå, det er rigtigt. Det er rigtigt. Kom, vi vender om nu. Ja. Sådan, bro. Yes, jeg henter den nu. Hvad fanden kan man glemme en brobis? Det er sgu da det vigtigste, du skal bruge, bro. Et stykke brobis. Præcis. Hvordan fanden kan du få glemt det vigtigste, bro? Som om vi gider holde i kø og alt muligt shit. Fordi jeg skulle sikre mig, at jeg har fået Tupac ned på USB-stikket. Det er faktisk fair nok. Ja. Vi skal huske at sige, morgen dansker. Ja, når man kører over broen. Morgen.